Da. Se, vi prøvede faktisk lige at spule mig og Tobias her, og det virker af for godt, kan man nok sige. Det er nogle store rør, og de skal faktisk virke. Så nu ruller vi slangen op, og så kører vi videre i dagens program for at spule et andet sted, hvor der er mere held i sprøjten, som man siger. Tobias, jo. Hej Rasmus. Hej Tobias. Du står lige og slår lidt på tønden, som man siger. Ja, det er fordi vi skulle... Den var ikke spulet så meget så godt, så jeg tænkte, vi skulle lige prøve at høre efter, om det var fordi, der ikke var vandtryk nok på den. Det kunne være, det var ligesom fordi, der ikke var vand i den mere, sådan, så den ikke kunne spule ordentligt til det. Så nu står du og banker lidt på den for... Ja, så kan man lige lytte det på rumklangen. Ja. Så kan man lige høre det, hvordan det er. Ja. Fordi at, altså... Spændende. Men hvad kom du? Hvad kom... Som du sagde til mig, så tænkte jeg, så kunne jeg lige... Mens jeg stod og ventede på dig, fordi du var bagud igen. Så kunne jeg lige vente på dig, så kunne jeg lige lytte til, om der var vand nok ind i den. Det, så er det jo spændende sådan lige at høre lidt til. Hvor meget vand har du så cirka med? Nu. Altså, den var helt fuld en gang i hvert fald, ja. Det ved jeg, det kan jeg huske nemlig. Og så lytter jeg lige på den her. Så kan man lige høre, om der er nok. Jeg tror måske ikke helt, der er nok vand i den mere. Hvor meget er der i nu så, cirka? Jeg gætter på, jeg tror måske, at der lige er lidt under halv tank tilbage. Ved du hvad, det tror jeg faktisk, du har ret i. Du kan jo bare bruge, du behøver jo ikke, altså du kan jo bare bruge den måler, der sidder på tanken. Den kan du ikke stole på. Den er jo kun vejledende. Jamen, det er jo det, du lige har sagt til mig. Det er jo faktisk det, der står... Altså... Jamen, det er jo bare fordi, nogle gange så passer det godt nok sammen. Okay. Det er ligesom, hvis du har et ur, der går i stykker også, så passer den jo også to gange på døgnet, hvis det er sådan en med viserne. Ja, okay. Det er også, ja. Der var vi lige heldige den her gang. Ja. Du kan ikke regne med det ellers. Det er jo sådan en stor bold, der flyder oven på vandet ind i tanken. Den er svær at være misvisende. Det er ikke en bold. Det er ikke bold. Det er fordi, der er vand i tanken, som vi skal bruge til at spule med. Og det duer ikke lige nu. Fordi nej. Det er ligesom om, at, men der skulle være vand nok, så jeg tror måske... Jeg tror måske, at det er fordi, vi skal have gravet et andet hul ned, så vi kan komme ned til grenene. Det kom jeg også lidt frem til, da bulerne ikke... Nå. Men det har jeg sagt. Men og så er du ved at rulle slangen op. Fordi når vi skal flytte, så kan det ikke nytte noget, at vi har det til at ligge over det hele her. Nej. Så kan vi ikke bare trække det med. Og så tænker jeg, at vi kunne lige hænge den op her, så kan vi køre kan ind ikke... til det næste sted. Ja. Vi skal have gravet op. Ja, tænk på... Man peger jeg og siger, at du skal grave her, når det er. Ja, jo, det er klart. Vi kunne også bare lige rulle den op på den der fine slangerulle, der er... den er jo bygget til formålet, kan man sige. Så den kunne den jo. Nej. Nå. Er det der mere rigtigt, når jeg så... Jeg synes, det er den rigtigste måde at gøre det på, fordi vi skal bare lige flytte os lige lidt, og det tager for lang tid at putte den på. Og den er også mest til det slange, man skal have ud. Hvis du skal have noget ud, så skal du også have noget ind. Min kone har da født 3 børn, og det ved jeg da. Det er jo ikke det samme, Rasmus. Nej, det er også rigtigt. Hvad? Det er også bare, nej, nu bliver jeg lidt pjattet. Du skal prøve... Jeg synes også, det var bare fordi, jeg synes, det var lidt frisk af dig, fordi vi har lige spulet en septetank med den der. Den har du så lige stået, og det synes jeg måske... Du har ikke spulet nogen septetank med den. Ja, det gjorde jeg da i morges, inden du kom. Nej, Rasmus! Det kunne du godt have sagt, du vidste det, da du sagde til mig, at jeg skulle holde den op. En spuler, den er jo som regel med i. Det er da godt, jeg er vaccineret, så. Ja, det er. Nej, var du dum. Men jeg er imponeret over, at du har noget af en slange til mig, må jeg nok sige. Det vil... Så dum. Du skal ikke kalde mig for slammestænger. Nu fik du mig til at gøre det der. Slammestænger? Du fik mig til at gøre det der, og jeg vil ikke have det. Nej. Nu skulle vi bare, jeg troede, vi skulle hygge os i det her fine indianer sommer og spule nogle drænslerør, og så får du mig til at lege med pølser. Løvfaldssommer, ja. Så dum! Ja. Så kan du bare gøre det selv, så. Igen? Nej, men... Jo, du kan bare gøre det selv, så. Jeg skal da hjem og vaskes nu. Ja, det er måske faktisk... Du lugter også resten. Lidt... Ej, pas på, altså ikke også, fordi... At det... Jamen, du kan... Vi kunne... Det var da en vandplakat. Ja, tag den. Nå, jamen. Ja, det er jo aldrig kedeligt, når man er her. Så jeg tænker lige, at jeg prøver lige... Nu rører jeg selv ved den, men jeg er jo ikke så... Jeg er jo bare mig. Nej, det prøver vi da lige. Uha.